Hey Anna, skal vi lege? Hvad? Ja, så skal der være noget med mening i. Okay. Så vil jeg være Trump. Det går altså ikke med det hår. Hvad? Nej, det går ikke. Okay. Hvad så med det her? I make America great again. Hvad? Der er altså noget med munden. Ved du hvad, du skal lave trutmund, sådan her. Og stemmen, det går slet ikke. Det går slet ikke. Hvad så med det her? I will fight for you, and I will win for you. We will make America great again. Wow! Ej, det var godt. Øj, men du kan være en dobbeltgænger. Wow. Okay, så er jeg Trump, og du er Angela Merkel. Det hedder altså Trump. Det synes jeg ikke. Vi kunne kalde ham for Trumpen.